Når du skal spartle gipsplader, så handler det jo blandt andet om de her samlinger, der er i gipspladerne. Og til det skal du i hvert fald bruge de værktøjer, jeg har lagt foran mig her. Der er jo nogle forskellige bredder af spartler. Du skal selvfølgelig bruge noget spartelmasse. Og til det første lag, der er det vigtigt, at du bruger en spartelmasse, der er forholdsvis grovkornet i det, for at undgå, at det synker alt for meget, når det tør op. Og ikke mindst, så skal du lægge en papirstrimmel i dine spartlinger over samlingerne, for at armere selve spartlingen. Du kan prøve at se, hvor meget det egentlig drejer sig om, der skal spartles. I de her gipsplader, der er det jo altid sådan, at de er reduceret på den lange side i hvert fald. Og det giver sådan en grøft, som du kan se her. Og den skal vi jo have fyldt op med noget spartelmasse. Det er jo bare at komme i gang. Det er rigtig rart at have en lille spartel til at hjælpe dig med at fylde på den lidt større spartel. Og så kan jeg meget godt lige bare starte nedefra her. Som du bliver bedre til det her i processen, så vil du nok opdage, at det kan være en fordel at prøve at lægge noget ind her, som du så kan lade det ud til sidst. Fordi hvis du bare fylder på din spartel og trækker det på, så kan du godt opleve, at det bare ligesom sejler ud over siderne. Men altså, det er jo noget, man finder ud af stille og roligt, især hvis du skal spartle rigtig meget. Når du har lagt det første lag spartel på, jamen, så er det jo tid til at putte den her papirstrimmel i, som jeg har her. Og det er altså sådan et armeringspapir, som man lægger i den våde spartel. Og du skal lægge mærke til, at den har sådan et lille fold, der skal vende ind mod den våde spartel. Du skal bruge din spartel til at trykke papiret ned i spartelmassen, så papiret sådan set ikke fylder meget mere end overfladen på det spartellag, du har lagt ud. Så skal du jo sådan set ikke rode meget mere ved den. Altså, den skal jo have lov til at tørre et døgn, og så skal der et nyt lag på. Men så er der jo også skruerne herudaf. De skal jo altså også have lidt spartel. Og se, der kan du jo tage din lidt større spartel og føde den lidt mindre spartel med. Så er du fri for at bukke dig alt for mange gange ned. Og her bliver du jo altså belønnet rigtig meget, hvis du har sat de her skruer rigtigt. Prøv at se der. De skal lige dykkes så meget ned der. Lige præcis så overfladen er under, men papiret må ikke være brudt. Nu er første lag hærdet op, så nu er det tid til det andet lag. Og der er det jo den lidt finere type, jeg bruger her. Og det er jo selvfølgelig fordi, det her skal jo ikke reducere særlig meget. Det er jo tyndt lag, der skal på. Og jeg vil selvfølgelig godt have, at det er en fin overflade til sidst. Så igen, den lille spartel til at føde på den lidt bredere her. Og så kører vi. Jo mere omhyggelig du er med det her spartelarbejde, jamen altså, jo mindre slibearbejde er der tilbage til dig til sidst, så det bliver altså belønnet, hvis du bruger kræfterne rigtigt her. Og jeg tager lige den brede spartel til sidst for at klippe den over en sidste gang. Så ved jeg i hvert fald, at det bliver ikke meget bedre end det der. Så den fikset.